Hallo sammen og velkommen til den her video. I har nok set på titlen af, vi sælger nok en del netopord i den her video, og det kan jeg se, at de allerede står og dropper det. Men drenge, skal vi vise, hvor meget netopord vi har forvarmet de sidste par dage? Ja, og det her det er et par dage. Det er på en dag, det her. På en dag, så. Vi starter... Jeg gør lige her. Yes. Der. Vi har den der... Nu kan jeg absolut lægge den. Vi har den her DC her. Så går vi herhen, der har vi også lidt. Og sådan, eller ikke lidt, vi har nok rimelig meget ved at sige. Jeg tror, jeg har, hvor meget var det? Var det 50 DC, vi sikkert havde omkring? 50 DC. Det er omkring de 50 millioner. Ja, lidt, det er i hvert fald over de 50 millioner. Så og det fortsætter sådan tre rækker op. Ja, nu viser vi lige alt sammen, så I kan se det rigtigt, at det ikke bare er fake. Men vi kommer i hvert fald til at sælge alt det her den her video, så der kommer nok til at komme en timelapse i det meste af videoen, hvad jeg regner med i hvert fald. Det skal være, at vi lige... Og det var så den sidste der. And. Ja. Nej, nej. Det... Okay. Det har jeg ikke. Ja, okay. Og er strandet nemt, drenge? Ja. Nå, men jeg tænker i hvert fald, skal vi fjerne for en timelapse og få solgt alt det her netopord? Ja, yeah, boy. Så jeg tænker bare, at vi har fået en timelapse her, og den kommer nok til at være en rimelig lang timelapse, så vi godt lige vil nok break det mest af det. Hvis det kommer til at tage for lang tid, så kan det godt være, at vi måske tager halvdelen af det. Men... Eller cutter. Ja. Der kommer i hvert fald en timelapse her, så lyder timelapsen, der kommer nu. Thank you.
Og så har vi simpelthen fået solgt, jeg ved ikke hvor mange DC's Network, men det tog i hvert fald rigtig lang tid. I hvert fald over halvanden time. En halvanden time til to timer tog det cirka at få solgt det hele. Og jeg kan se, at vi har mistet en mand, og det er fordi han smed i sengen. Han var træt. Ja. Så vi solgte det. Jeg kom næsten op på 20 millioner, så det er super nice, og jeg skal bruge, var det 33 millioner kost? Så ja. Men jeg tænker egentlig ikke, der er meget mere af den her video. Det kan godt være, at den her video var lidt kedelig, fordi det var at sælge. Men vi er jo i det høje ring, så der er simpelthen ikke så meget at lave. Ellers er det mine. Så jeg tænkte, sælge det nok lidt mere interessant at se på. Men vi fik også taget PP-min undervejs, så det var egentlig super nice. Men når vi kommer ned i Ethereum igen, så skal jeg nok love, at der kommer noget PP-videoer. Så se frem til det i hvert fald. Men jeg tænker ikke, der var mere at sige, end jeg håber, I nåede den her video. Så det var super fedt, hvis I lige vil smide et like, subscribe gerne til kanalen, og så tryk på klokken, så I kan få en notification hver gang. Jeg optager en video, eller lægger en video op. Og så har jeg også ansøgt om YouTubing. Lad os håbe på, at den bliver accepteret, og så kan vi få en større salg blandt andet. Komme hurtigere igennem range og hurtigere i prestige. Og når vi når igennem mange prestige, så bliver vi simpelthen i Bertha, var det ikke det først? Jo. Så lad os håbe, vi kommer til at få det YouTube-ring, så vi kan bare flyve igennem det. Men ellers, så ses vi bare i næste video. Hej hej.